Halløj, og velkommen til den her lille video. Det bliver ikke en særlig stor en af slagsen. Vi havde nogle games, mig og Nufi, og jeg startede lige med at spille lidt solo game, fordi jeg tænkte, jeg vil lige prøve at spille solo. Så spiller jeg et game, så kom jeg i tanke om, at jeg ikke gad at spille solo mere. jeg synes bare ikke, det er så sjovt. Jeg synes, det er meget sjovt, når man spiller sammen med andre. Så det var bare lige den game, og det gik heller ikke sådan, men det godt. Og så joined Nufi, og så spiller vi lidt med ham. Og han spiller faktisk meget godt. Jeg ved ikke, hvad det er ham lige for tiden. Han spiller bedre, end jeg gør. Det er lidt ham, der carrier for tiden. Så det er byttet roller. Ikke at jeg plejer at være sådan en, der carrier meget, men lige når det er Nufi, jeg spiller med, så hænder det da. Ja. Nå, i hvert fald. Ud køen ind i item shoppen, så er I super duper dejlige. Og så må jeg også gerne like og subscribe. Jeg er rundt nede 13.000 subscribers. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Målet inden året er omme, det er 15.000. Jeg ved ikke, om det er højt sat. Må vi se på det. Ja. Hvis I ikke allerede har subscribet, så må I selvfølgelig gerne gøre det. Men lad os komme til videoen. ja, det er selvfølgelig kedeligt at drinke. Det kan også se, det er lidt irriterende, det. Very well. Han bang, så selv luft. Alrighty then. Super. Hvorfor er der ikke nogen shotgun? What is this? Hvorfor jeg ikke kan finde en shotgun? Der ligger der en shotgun. Det var sødt af jer. Super. Jeg har HP her med. Det har jeg også. Så er det dig med i raven. Thanks very much. Så er det ham med RPG'en. Oh my god. Folk er da syge i hovedet, altså. Var det en af de der bots? Ja, det kunne godt være, det var det. Det kommer til at gøre lidt ondt i den her. Du går 28! Are you kidding me? Og begge to de skriver til mig. Okay, super! Der er en kæmpe high ground deroppe. Jeg synes det er anden gang min shotgun stedet 28 i det game der. First steps. Kan det ikke være mig? Det kan også godt være. Hvad var en den butik der nemlig? Jo. Nej, der er en her, herude. Han falder mod zombier. Han har 1 HP. Gank. Wow. Nå, men ja, det var nok ham. Jeg kører en glide, føler jeg. Ja, der er andet en ude sydvest med en minigun. Der er 2 mand. Good. Ja, ja, de er ikke set meget træng. Headshot den ene, nok den ene. Nice. Han er lavet ud. Ja. Han er også klule som det. Det er der, man skal bruge en minigun. Det er nogle gamer, vi er her. Ja. Det er fra den range, man skal bruge en minigun. Lørdag natten til søndag her. Hvad heck. Oh my god, zombie. Kunne I lige stop it, please? Stop it. Ingen grund til at gå fra uden fuld skjold. Velkommen. Nej, det har jeg aldrig gjort. Det sker ikke på Gynnes vagt. Nope. Men det er sådan en ting, man kan integrere med. Men man gør ingenting. Nå, men de er der også stadig lidt over det hele. Det her. Ligesom... Jamen, den siger noget, den sådan... Hvad den? Ja, den herovre. Og man kan sådan trykke R, eller ikke. Altså, jeg bruger så R, du bruger vel E, men der sker ingenting. Men den viser også... Noget. Jamen, det måske er noget med Max at gøre, fordi der er jo de der virus der, og det der på skærmene. Det kan være, det bliver en del af de der overtime challenges.
at man skal have en der. Han er ramt. Han er ramt for 40. Er det den skød? Det er den skød. Ja. At stræbe han. Du har 1 HP. Tak. Er der på et bord? Det var der. Hej. Han skulle bare væk. Bøste jeg en eller anden? Han er, han er, han, oh, han er nok, eller hvad hedder det? Han er dragon. Ja, oh, han er 1 HP her med katten herovre. Getting in. Det var en spændende. Ah. Oh. Nice. He did. Jeg tager lige nogle minis i stedet for. He did. Okay. Og der kommer en ace. Okay, jeg blev ramt af en ace somehow. Jeg ved ikke hvordan. Kan vi bare bøde ham der? Ja. First. Lille fluffy panda. Jeg ved ikke hvordan jeg blev ramt af den ace der. Han må have ramt den ind under min bygning somehow. Nice. Åh! Oh! Oh, jeg ville have den shield bomb der. Åh, oh, det var dumt. Ej, det var måske ikke din bedste. Det er nok ikke den bedste. Fordi det var næsten, fyldt næsten hele solen alligevel. Ja, ja. Men det var fordi, I havde high ground, så tænkte jeg, hvis jeg bare kaster den nede, så skal de i hvert fald komme ned for at skyde mig. Ja, det er rigtigt. Den er på platinum rings. Det er måske ikke den smarteste ting. Sådan. Og noget i kast nummer 2. Super! Ja, den er på Batman Rank, så den nummer 2 gad ikke kast. Så han... Det kunne man næsten ikke. Det er et had at se et øjeblik. Ja. Jeg ved godt, det er lige... på ild lige nu. Jeg ved godt, det er lige starten, ikke? Men hold kæft, der er jo mange i pressure. Og han har smidt våben. Nice. Han sad fucking langt ikke og rebootede. Ja, det gør han faktisk. Jeg trænger varme bag den. Men det var nummeret ikke. Det var et eller andet loot, der du gerne ville have. Nu er spørgsmålet, kan det hoppes? Nej, Nufi. Det kan det. Nå, ah, okay. Ej, det var ikke det samme hop som jeg okay, tror. Okay. Det var altså også vanvittigt, at jeg klarede det. Jeg har så heller ikke gjort det siden. Ja, men jeg kan ikke engang... Der var et eller andet... Mærkeligt, eller det kunne ikke. Ja, du kys... Altså, du er lige ved at kysse kanten, men så alligevel ikke. Ja, jeg ramte lige akkurat ikke. Det var et stort øjeblik for mig. Jeg kan godt stå. Du lige så stille, mate. Du er lige så stille. Hvor er det henne? Det kunne det godt. Nede i Sonja, her nok en. Nice. Ja. Yeah. Hold det sådan her. Han er nok igen. Nice. Hvis du kan spille den langsomt, så er jeg på vej. Yes. Så du bare kan tage dem ud. Og kigge på ham, man sniper. Han er 1 HP. Åh, jeg kan se ham, ja. You got this. Nice. Ish. Der er jo træer. Jeg tror måske, det er en af de der... For... Næh. Det kunne det godt være. Det kunne godt have været. Ellers er det bare meget... I don't know. Hvad hed han? Miguel Pro. Så han er jo pro-spiller, skal man tænke på. Men... Han var virkelig nuttet, faktisk. Ja, ja. Det måske lidt søm i nakke. Ja, yeah, I don't know. Og han var at reboot ham der, måske. Det lyder som om, du skød Wayne Aldum-sangen. Ja, han havde reboot. I loot? Oh, fuck. Der kunne ikke bygge. Der blev du tørstig i køkkenet. Jeg blev det tørstig, det er simpelthen uheldigt. Ja, han... Ja. Der ligger den midtkit nede til højre. Super! The Batmerangs. Ja. Fint nok. Nice. Yay. Push. Tryk i håndtaget, kronk! Det er egentlig ikke match til det her, når jeg tænker over det. Oh fuck. Han er 1 HP. Jeg prøver at nå på ham. Det var ikke mening. Jeg tænkte, jeg havde en SMG. Havde ikke. Han har 1 HP. Det er ikke meget. Kan det være lige meget HP, han har, mand? Jeg har ikke været match. Du har 1 HP, mate. Thank you. Det var godt nok stop. Ja.
Håber vi ikke spawner ud i zonen. Ah, lige på kanten. Jeg tog 10 zonen af mig. Du tager lidt mere end 10 zonen. Oh Jesus! Ja, de vil have min kvinde. Og det forstår jeg egentlig også godt. Først lige ham her. Og fuck, der er en her. Okay, det var en anden en. Okay, super. Det er ikke mit, Der er det, jeg skulle død der. Fuck. Verdens mindste forlæmmestøj. Ja, jeg får nok ikke lov til at få dig op her. Nej, spil. Super. Der er ikke masse. Så mange masser af det. Og så. Nej. Nej, der er ikke meget gør. Nej. Men de er også lidt nogle gamere, de koner også lidt og sådan. Okay, super! 80! Hvordan? Og jeg bliver sniped på afstand. Åh, den skadede 80, den der. Hvad? Fuck! Hvad bød her, Kø? Jamen, jeg er stået, så det er fint. I will come back! I will... Fuck. I will come back! Jeg har ikke nok gået over på min SMG der. Den glemte jeg bare, jeg havde. I ketchupflasken der. Ja. Please, jeg skal bare noget. Nope, de kamer simpelthen går det. Og det er jo dem, du de andre. Okay. Oh. Jeg har med 100. Det var slet ikke det, jeg sigtede efter, men jeg kan godt lide, når de tager. Jeg har med 100, jeg ved ikke, hvem det var. Jeg ramte 51. En her ved mig. Jeg er sådan en lænestol. OPC, mate. Nu blev jeg sgu også. Jeg ved hvorfor han blev det. Han var crouch. Han prøvede at komme igennem. Nå. Og så glemte han det. Jesus Christ, man. Jeg troede, du var en af mine. Så havde jeg været død, man. Og du har også kastet nu. Ja, jeg kastede den. Jeg kastede 5. Nej, jeg kastede mig også 5. Jeg troede, du var mine. Okay, det... Ah, okay, hvis det... Prøv lige at kigge, hvor mange der er. Okay, det er sådan en dog. Ja, okay. Ej, hvis det var en lige nær ramme, så havde du hullet. Jeg tror dog ikke, jeg var tæt nok på, men jeg tror faktisk, det var en af mine, for jeg kastede efter en, du løb der. Det gør jeg også, jeg kaster også min derovre. Nå, okay. Ja. Men jeg kan også se, at der er lidt flere end jeg troede. Så jo, ja. Jeg synes, jeg var meget uansvarlig gjort det der. Ja, det er... Ja, det er min. Det er ikke gamer umiddelbart, men Nej, men han gjorde alligevel lidt damage. Ja, det gør han da, det kan jeg se. Jeg er også lige på en nu. Han er bare skaldet. Nej. Nu må du stoppe det her med at løbe. Jeg lander high. Du ser et stort skold. Han er sløb. Kunne du lade mig ligge i vejen, tak? Fuck off. Han lader lige spinne ru på dig. Jamen jeg vil bare med at tage det, jeg ikke mere vil first ham. Men, hvad er han i vejen? Midkill her, boom. Nice. Og nu vi spiller Fortnite. Jeg kan godt lide, at det skal gå op i de høje toner, når det er det en eller anden. Ja, det er... Ja, der bliver jeg så givet gas der. Ja, det er blevet en ting. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men ja. Vandet er også. Do you make pretty as well? Ja, vi laver sådan en... Åh, nevermind. Ja, chill out. Chill the fuck out, dude. Sådan der. Hey! Hvis man laver en 4 af dem, så er det sådan, jamen, lad nu være! De hygger! Hvor er de lige glade? Der er lige et lag længere noget. Der kunne jeg gøre. Wow! Han er stadig low. En smitter hernede. Ja, jeg er hej. Du går ned på dem, eller hvad? Han er nok. Nice. Hvem er dem? Er ham der blå skin? Ham der var nederst af dem. Okay. Han arbejder selv. Wow, er der en med mig? Ja, jeg kan sætte den første. Og første. Jeg kan ikke sætte nogen prep her. Oh my god.
Mafioso, mand. Og der er operation. Du har 50. Yeah, I knew. Eller 50, 5, du har 5 bills. 50 til mig. Nej, jeg havde sådan en hovedbrød til 50 match, men ja. Jamen nej, det var 1 mod 1. Ja, altså har du styr på, hvor man er jo. Super. Ja, det er jeg ikke match til. Jeg mister ikke mere, jeg ramte den. Du ramte den. Jeg ramte ikke mit skud. Han døde i sorgen. Nå, okay. Jeg skulle til at sige, der, altså på min skærm, der var du langt. Jeg ramte heller ikke, det var bare sådan en brød af skud. Og så døde han altså i stormen. Super! At det er typisk sådan en gener, det ender. Ja, altså ikke, ikke det var fortjent som sådan, men nej, det var bare scrappy altså, vi, hele vejen igen. Ja, vi, altså vi havde hele tiden hype og sådan noget. Men... Ja.